skal virkelig gå ind og lytte med til Lyden af et bedre liv, afsnit 203 med Inge Holm. Ja. Og hvorfor er det, at du overhovedet bruger ordet evolution i en kontekst af en dårlig barndom? Det at tage sig godt af sit barn, det udgør den største sandsynlighed for, at slægten kan fortsætte. Mm. Og det kræver, at når vi bliver forældre, at vi selv har fået det med os, som har været hensigtsmæssigt med hensyn til et barns trivsel. Vi ikke har det, og så kan bevæge sig ned igennem generationer. Man kalder det et intergenerationelt traume. Jeg har jo med stor sandsynlighed de allerstørste forhåbninger og intentioner om, at man gør noget for ens egne børn, som er anderledes. At man kan komme til at begå de samme fejltagelser. Men man kan også være fast besluttet på, at man vil gøre op med nogle mønstre og nogle dynamikker. Man siger sådan noget med, at det aldrig er for sent. Absolut. Okay. Aldrig for sent. Okay, godt. Det er så meget at gå ind og lytte med til den her om egentlig, hvad der svarer på spørgsmålet, hvorfor lider jeg? Det er det, vi gør.